Hej, hej, hej. God morgen, god morgen, god morgen. God aften, god aften, god aften. Hvordan har du det? Hvordan har du det? Hvordan har du det? Jeg har det godt, tak. Jeg har det godt, tak. Jeg har det godt, tak. Hej, hvordan har du det? Jeg har det godt, tak. Og dig? Også godt. Jeg hedder. Jeg hedder. Jeg hedder. Hvad hedder du? Hvad hedder du? Hvad hedder du? Jeg kommer fra Indien. Jeg kommer fra Indien. Jeg kommer fra Indien. Rart at møde dig. Rart at møde dig. Rart at møde dig. Dette er. Dette er. Dette er. Han, hun er min ven, veninde. Han, hun er min ven, veninde. Han, hun er min ven, veninde. Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Han, hun er fra Danmark. Han, hun er fra Danmark. Han, hun er fra Danmark. Hej, hvordan har du det? Jeg har det godt, tak. Og dig? Også godt. Jeg hedder Ravi. Jeg hedder Maria. Rart at møde dig. Dette er min ven, Arjun. Han kommer fra Indien. Hej, Arjun. Rart at møde dig. Hej, hvordan går det? Hej, hvordan går det? Godmorgen, hvordan har du det? Godmorgen, hvordan har du det? God aften, hyggeligt at møde dig. God aften, hyggeligt at møde dig. Hej, mit navn er Peter. Hej, mit navn er Peter. Tak, jeg har det godt. Tak, jeg har det godt. Jeg hedder Anna. Jeg hedder Anna. Jeg kommer fra Indien. Jeg kommer fra Indien. Jeg arbejder som ingeniør. Jeg arbejder som ingeniør. Jeg bor i København. Jeg bor i København. Jeg kan tale lidt dansk. Jeg kan tale lidt dansk. Dette er min ven, Lars. Dette er min ven, Lars. Hun hedder Maria og er læge. Hun hedder Maria og er læge. Han kommer fra Aarhus. Han kommer fra Aarhus. De bor sammen i en lejlighed. De bor sammen i en lejlighed. Hun er min kollega fra arbejdet. Hun er min kollega fra arbejdet. Hej, hvordan har du det? Jeg kommer fra Indien. God morgen, hvordan går det? Hvad hedder du? Jeg hedder Ramesh, rart at møde dig. Dette er min ven, Pia. Pia kommer fra Danmark. God aften, hvad hedder du? Jeg har det godt, tak. Hvor kommer du fra? God morgen. God morgen. God morgen. Hvordan har du det? Hvordan har du det? Hvordan har du det? Jeg hedder. Jeg hedder. Jeg hedder.